personlig frihed, det er en hjertesag for mig. Der er bare ting, som vi ikke har brug for staten til at blande sig i. Vi har ikke brug for at have regulering på, om vi går i solarie for eksempel. Det er et af de forslag, der har været. Statens opgave i den her forbindelse, det må være at oplyse om, at der er nogle uheldige virkninger sådan sundhedsmæssigt ved at gå i solarie, og det kan staten så oplyse om, og så kan borgerne så træffe deres valg ud fra det. Man løser sjældent noget ved at lave forbud og påbud osv. Et andet eksempel er knivloven, hvor man kan sige, at den brugte politikerne for at indføre den, der brugte de en undskyldning omkring bandemedlemmerne. Eller omkring bandekrigen. Og det man kan sige, det er, at bandemedlemmerne, de er fuldstændig ligeglade med loven. De var ligeglade med den før den kom, og de vil også være ligeglade med loven efterfølgende. Så dem man rammer, det er gode, lovlydige borgere. Det er, det er jægeren, det er fiskeren. Vi har set eksemplet med tankpasseren, der endte op med at få en forholdsvis stor bøde, fordi han havde glemt en kniv i sin bil. Så det er almindelige danskere, som rammes af de her forbud og påbud og alt muligt andet. Det er, de kriminelle er sådan set ligeglade med det. Så vi løser ingenting ved det. Derfor er det vigtigt, at vi får sat fokus på, at vi skal have mere personlig frihed i Danmark. Vi skal tilbage til at have mere personlig frihed. Det var sådan lige lidt om, hvad vi går til valg på i Liberal Alliance, så er der jo bare tilbage at ønske godt valg.